Nej, Susanne. Det er fantastisk, at have tid til at være her også i dag. Hun er ikke kun med i Gymnastikforeningen, hun er også med i Strejferne, som her om 11 dage har et kæmpe arrangement, der hedder Lady Walk. Og der er der masser at se til, hvad jeg er på 2636 forhåndstilmeldt. Og det er stadigvæk muligt for at komme på selve dagen. Så er der nogle af damerne, der skal ud og gå en lille tur den 30. Så foregår det fra Lindlunden i Napsbogen fra klokken 15.30, kan man komme. Og selve står 6:30, okay. Så det er bare med at møde frem. Du skal også lige fortælle om Napsbogen. Det kommer vi til. Men vi kunne være, at der var et par damer, der skulle have lidt frisk luft.